Halløj, og velkommen til. Nej, jeg hader ikke mig selv, men jeg kan godt lide at udfordre mig selv. Og der var en af jer, der skrev i kommentarerne, om jeg kunne lave en combat only challenge. Og ved du hvad, det prøver vi. Det kommer ikke til at gå godt, det kan jeg godt kalde allerede, fordi jeg havde, ja, mine tre mest hadede våben i spillet, PT. Ej, hvis jeg skulle sige fire, så er det combat pistolen, combat shotgunen, combat AR'en og lever action. Jeg ved ikke lige, hvor lever action ligger i forhold til de andre, men jeg må nok hellere have en lever end en combat alligevel, tror jeg. Så ja, det er op ad bak, bliver det. Kæmpe op ad bak. Så det prøver vi. Jeg må selvfølgelig godt bruge shockwave launch og sådan noget, eller grappler til at komme væk med, og så man slet ikke skader. Jeg må også gå harpun, harpun til at fiske med, og jeg ikke bruger den på folk. Ja, jeg tror det er det. Og jeg, så er der også en lille timer på den her challenge på en eller anden måde, fordi jeg har en GTA-aftale om 2 timer, eller en time, og 58 minutter, eller sådan noget. Så ja, hvis jeg ikke når at blive færdig inden da, så er det en challenge tabt. Og noget siger mig, at det er nok højst sandsynligt bliver en challenge tabt. Fordi når folk bruger med guldpoms og sådan noget, så er det ikke optimalt loadout. Det må jeg bare sige. Men vi skal da gøre et forsøg. Det skal vi da. Det er rigtig sjovt, at du skal bugfight med en combat shotgun. Hvad tror jeg, der kommer til at ske i næste sæson? Fordi der er mange, som sagt, på blandt andet Reddit og Twitter og sådan noget, at der faktisk tror, at ja, at der er lavet en ny chapter næste sæson. Hvilket jeg synes, det giver nogen mening som sådan, når det er, altså første gang var der 10 sæsoner. Det ville også give mening, hvis der var 10, før der kom et nyt. Jeg vil ikke klage over, hvis der kom nyt. Det ville være nice. Men jeg vil da ikke blive sur over en sæson 9, da. Til gengæld, så vil jeg nok blive pissur over Mix. Fordi det ligger vist i filerne, at der skal være sådan, ligesom det var i starten af sæsonen, sådan en fond til de der Surits. Og der skulle være en funding til Mix. Hvilket det håber jeg ikke, der bliver en ting. Der er en combat pistol. Der har vi et våben. Det vil jeg gerne. Eller, igen, altså, ikke så gerne ville jeg det heller ikke, men det er rart nok, han shotgun, tænker jeg. Hun glemte at holde væggen. Eller, hvad lavede hun? Hun hold. Jeg kan bare finde skyd så hurtigt, den her. Wait, what? Wait, what? What? Det er nyt. Ej, jeg gør mig bange. Jeg gør ingenting. Kan du lige få dem frem igen? Kigger jeg væk. Åh, oh, han. Jo. Ej, hvor er de søde, lige sådan nogle svampe fra Mario, bare i en anden farve. Ja, det er ham, der fik pumpen. Nej! Jeg rammer 56. Ej, den er lort! Man kan ja, men når man har en lille pump, så der er ikke meget godt. What? Toxic? Jeg har på semi-loadout, mand. Jeg tror, man skulle gøre det i arena. Men jeg tror ikke, at jeg ved ikke, om de våben er der. For de er rigtig dårlige til at tilføje nye ting i arena. Men jeg tror, det ville være nemmere der. Nej, den er for mig, den der. Nej. Det har jeg ikke tænkt at fight med. No. Ja, super. Perfekt. Yeah, der er jo ikke så meget at gøre heller. Det er som om det ikke er optimalt at beatbox, når man har en combat pistol. Og det er faktisk heller ikke optimalt at beatbox, når man har en combat shotgun, så det er ikke helt ved fuldstændig gylde. Jeg skal bare ikke beatboxed. Og så er jeg så lidt, spiller hvis de andre har pops, og det har de. Det er ikke engang, man kan fiske combat våben op. Pistol må man kunne, fordi det er ikke, man kan ikke fiske den anden pistol mere. Men jeg ved ikke om de andre der. Er der egentlig ikke big chest mere? For jeg tror ikke, jeg har set en big chest. Jeg ved ikke, hvor længe nu. Vi kan jo være starten af sæsonen. Vi kan jo godt fjerne den i mellemtiden. Den ser bare pisse uheldig. Jeg tror, det er i hvert fald et par uger, siden jeg har set en. Så
Jeg skal lige reload, lige reload. Respekt. Ja, det var så en fight, det. Men det er noget episk gameplay, vi er ude i. Det må jeg sige. Sådan er det, når man ikke kan finde shotgun. Altså, det ligger jo loot deroppe, men chancen for, at det er en combat shotgun, det... Den tror jeg ikke, der er stor. Ja, selvfølgelig big pump. Det er klart. Why not? Ej, har du også big pump? Lad nu være. Ja, okay. Og det var selvfølgelig en guldpump, så 203. Det er fedt, der er mod 3-2, der har guldpumps, når jeg har en grøn combat air, fordi der ikke er nogen shotgun. Selvom hvis jeg har haft en shotgun, så har det nok ikke gjort nogen forskel, fordi så er jeg skadet ham 20, når de har big pumps. Kan jeg få et game uden big pumps? Please. Dem, der har voted på en fucking combat shotgun over en boogie bomb. Altså, hvad fejler de? Skal jeg lige vise min rute? Hvor jeg lootede hen. Så jeg startede herude. Hele den der var ingenting. Der var ingenting. Så gik jeg herind forbi. Jeg kom kun forbi stranden, fordi der var en zone. Men på stranden og kiggede lidt op, der var heller ingenting. Herover var der ingenting. Og i Pleasant, jeg var ikke en i alle husene, men jeg var inde i en del af dem, ligesom kigge, fordi mange af dem, de manglede. Så der, man kunne sådan se en, fordi ja, det var så lidt helt lortet. Der var ingenting. Jeg var ikke her. Nej, så gik jeg herover forbi broen. Der var heller ingenting. Lige herinde, her del af Craggy, fordi det resten lige ude i zonen, der var heller ingenting. Rundt her, heller ingenting. Op på den her base og tankstationen var heller ingenting. Den der base der og tankstationen var heller ingenting. Og så noget herned, der kunne jeg også sådan se en del, og der var heller ingenting. Altså, hvor fanden finder man så en combat så godt henne? Dommer. Og selvfølgelig, der står fisket har 20 fisk til heal med. Det er også fedt. Og en shotgun. Som igen, ikke eksisterende. Det er en sjov challenge, der jeg godt lide. Den er jeg stor fan af. Den er altså... Man kan sige, jeg behøver heller ikke lave den. Men det er bare nu, at der er 3 combat våben. Så gav det god mening lige at prøve. Men jeg fortryder lidt mit valg. Det skal alle andre om. Oh my god, det er lavet af Croft. Jeg så faktisk de Tomb Raider den anden dag. Den er faktisk meget god. Altså den der fra 2018. Jeg har ikke set de originale. Dem det kan være, at jeg ser dem. Jeg ved ikke, om de var på Netflix. Det var bare lidt den, der dukkede op. Så tænker jeg, den så jeg lige. Det var meget god. Det er også lidt mystisk med den der blå cube der. At den bare er der. Det forstår jeg ikke, hvorfor. At den ikke ligesom også rykker sig en lille smule eller eller andet. Eller kommer derover og maler det helt blå eller eller andet. Jeg ved ikke, jeg snakker om alle mulige random ting. Men det er når, at man bare løber rundt og ikke kan finde nogen våben. Og ikke, derfor ikke rigtig kan fight. Så sker der sgu bare ikke så meget. Det er lidt ærgerligt. Men blame the game. Ja. Vil jeg ikke fange her, vel? Åh, pyh. Det kunne lide mig. Ja, men altså, jeg ved ikke, hvad der kan med at kåbe op. Så vi lige skal have nogle mats. Nu går det kunne være en NPC, der solgte en combat shotgun. Bare en. Og som jeg er ikke så meget guld. Cool. Jeg brugte dem alle sammen på den der The Dub. Så jeg skulle spille med den, men... Ah. Fedest! Thank you! Jeg synes, det begynder at blive lidt en joke, at jeg ikke kan finde en combat shotgun. Eller jeg fandt jo min første game, men... Siden da. Og jeg har let, og så har jeg lidt mere også, og så en lille smule mere efter det også. Så. Spil. Fix. Fix. Der er til gengæld Shockwave Launcher en masse, men det kan jeg ikke bruge til en skid. Jamen det er så... Ej, det er frustrerende! Hvorfor er der sådan... Oh my god! Jeg vil bare skulle få 4 forskellige mand der. Og jeg kan bare ikke komme væk, fordi alle også har Shockwave Launcher. Fordi de er i vandet kist, og der er ikke nogen shotgun. Jo, der er så, men der er ikke den shotgun, jeg må bruge. Og nu er der ingen, der skyder efter ham. Jeg vidste godt, du ville blive tiltende, men jeg regner med, at du ville blive så tiltende. For jeg regner med, at jeg faktisk kunne finde shotguns. Så
Og så er det bare det største gamer, der ikke misser et fucking skud med sin guldpomme, eller hvad han har. Det er fedt. Nej, det var okay, det var en lille, så nu har han guld, men... Det er ikke meget, jeg forlanger en fucking combat shotgun, der skader 23. Jeg vil bare gerne have en shotgun. Jeg kan forstå, hvis jeg kigger lidt efter en guldpump. Fordi det burde være svært. Men det er ligesom om, at jeg ser flere guldpumps. Eller jeg har ikke set, men jeg har set folk løbe med guldpumps. Og blive nakket af guldpumps. Og se folk skulle krave, der havde guldpumps. Og jeg har set én combat shotgun. Altså hvad? Mate, hvad fanden har du gang i? Jeg kunne chokke overhovedet på mig, så dø. Det er jo en strategi. En anden strategi vil være at... smutte, så man kan finde en shotgun. Det var ligesom, at det sker nok ikke, så... ja. Ved du hvad? Det lyder faktisk meget god idé alligevel. Vi farvel. Der er også en her, selvfølgelig. Væk. Ikke lige hygge jer. Det er I rigtig glad for. Jeg kan også kalde den her video Combat Shotgun. Myte eller virkelighed. For man ved det sgu ikke rigtigt. Det er lidt spændende. Hvad er der en af dem? Ja. Lige så har du en Combat Shotgun. Og det er nok også bare bombs. Hvad er der en long gun? Fuck, det gjorde. Det er virkelig ikke kønt uden shotgun. Det er... holy shit. Jeg tror virkelig ikke, man kan købe combat i... vending machines, men jeg føler det dumt ikke at kigge. Ja. Ja, selvfølgelig. Det er klart. Yep, selvfølgelig. Yep. Det er fedt! Jeg er stalk-fan af det her. Det er så nice. Så cool. Yep. Fandme hyggeligt det her, det synes jeg. Alle sammen har big pumps, jeg løber rundt med den her. Det er altså... det er bare great, det vil jeg sige. Er tillid? Nej, overhovedet ikke. Hvorfor skal det være det? Det er frustreret over, at man ikke kan finde shotgun, men ud over det, så går det super. Der var fire mand, der bare flyver rundt. Og så sidder jeg her. Don't do it. Ikke til mig. Ikke til mig. Du tager ikke min. Jeg sagde don't. Kæft, han går lige. Se, den kunne være fed at have med, den der. Det kunne kunne noget. Jo. Fuck. Nej. Lad os sige OB! Nej! Jeg havde ikke nogen shotgun, din fucking bitch! Der fortjener jeg bedre, synes jeg. Hvorfor er der... jeg tror, der er også 6 mand tilbage, og de er alle sammen big pumps. Og så kommer jeg der med min blå pistol og min grønne ting, for jeg kan ikke finde en shotgun. Ej, hvor en heldig. Så skulle jeg lige pludselig ikke noget, så går jeg væk. Der fortjener jeg bedre, synes jeg. Meget. Men når spillet ikke gider mig, så er det ikke nemt. Ej, det var frustrerende. 3, 4 eller 5 game, for jeg bare har løbet rundt og lootet sådan 4-5 PYs, uden at finde en eneste combat. Altså, det giver ingen mening. Ja, jeg tror, vi holder på den, fordi jeg er godt tiltet. Altså, når spillet gider mig ikke, så kan man jo heller ikke. Måske, altså, vi har haft en combat der, så jeg kunne tør at fight ham lidt mere, og så havde jeg måske bare ramt det sidste skud, og så havde han været død. Ja. Jeg har brugt meget over at ikke finde combat, men jeg tror godt, I kan forstå mig. For når det er den eneste, jeg kan bruge... så det er godt nok ikke nemt, at man ikke finder den mere. Ja, det er en fail challenge. Det accepterer jeg bare. Og så kan jeg glæde mig til næste gang, jeg kan spille, hvor jeg bare kan bruge shotguns. Det kunne være fedt. Det bliver rigtig godt. Det glæder vi os til. Så ja, F i chatten for mig.
Tak for at I ser med på videoen. Det sætter pris på. Ja, I må have en god dag og en god weekend også. Yes, super. Hej.